Først skal jeg huske at nævne, at den her video er betalt og sponsoreret af Nick Story. Ja, jeg er Inger med i dag, og i dag skal jeg lave en video, som ikke er en vlog. Unbelievable. Ja, den her video bliver en video, hvor vi viser jer, hvordan man kan komme i julestemning. Jeg ved ikke med dig, men sådan, jeg struggler i hvert fald med det. Ja, yeah, same. Vi prøver at vise nogle idéer til nogle små ting, sådan, at man kan gøre for at komme in the spirit. Altså forsøg at komme i, det kan også være, det den, der skal hedde, forsøg at komme i julestemning, yeah. Med os, fordi det... Vi ved ikke, om det vil virke. Nej. Jeg tænker egentlig bare, at vi skal se at komme i gang. Men ej, jeg fik sådan en helt flashback til 2014. Lad os se at komme i gang. Ja, den her video. Og så skal vi gøre sådan... Nå, den første ting er meget basic. Men jeg har prøvet at et lille twist til det. Vi skal lave kakao. Det er ikke engang sådan en jul. Hvis jeg tænker på kakao, tænker jeg aldrig sådan der på julen, men det er meget hyggeligt. Det er det. Men dit twist gør det julet. Det er det. Vi tilføjer også en lille slikstok i siden. Og det smager faktisk vildt godt, jeg elsker det. Det så giver lige sådan en lille permanent... Så små de er. De når knap nok ned i fucking kakao. Jeg fandt så ud af, at Inger faktisk ikke rigtig kan lide kakao. Så valgte jeg bare at tage den ind til Maja i stedet for, fordi jeg ved, at Maja hun kan godt lide kakao. Så ja, yeah. Nu kan I se her. Maja, hun blev rigtig glad. Se, hvordan hun smiler. Ja. Den næste ting, vi gør for at komme i julestemning, er at købe nogle julegaver. Det er ikke sådan virkelig sjovt. Det er sjovt at finde på sådan der gaverne, men det er ikke særlig sjovt at komme af med pengene. Men... Nej, det er mange penge. Men det er så fedt, når man finder sådan den rigtige gave. Præcis. Og man er sådan, så excited. Og en af tingene, der også kan gøre det mere hyggeligt, er, hvis man lytter til julemusik eller julehistorier i baggrunden. Mm. Jeg lytter virkelig meget til sådan der... lydbøger, hvilket også er grunden til. Er den her video sponsoreret af Next Story? Der er sikkert rigtig mange af jer, der godt ved, hvad Next Story er. Hvis der nu skulle være nogen, der ikke ved, hvad det er, så er det en app, hvor det er, at man kan høre en masse forskellige lydbøger. Altså, jeg føler, at de har alt. Så ja, så kan man også sidde og høre, ja, lytte til en bog, imens man juleshopper. Måske en julebog, der har de også. Ja. Det tænker jeg i hvert fald, vi gør nu her. Ja, det er det. Det har vi tænkt os at gøre. Vi har en kampagnekode til jer, og det er... Runka! Og hvis I bruger den kampagnekode, kan I få 45 dage gratis på Next Story. Ja, det er rigtig nice. 45 dage, det er ret mange dage, man kan nå at høre ret mange bøger. Men ja, vi har bare tænkt os at lytte til en hyggelig julebog, imens vi sidder og kigger på gaver. Jeg købte din gave i går. Det gjorde mig også. Miki troede ikke sine egne øjne af Miki. Kom Plut. Han troede, den ville være meget tung. Sækken med gaver er fuld. Og vi tænker også lige at anbefale nogle bøger, naturligvis. Jeg kommer åbenbart aldrig til at holde kæft omkring The Perks of Being a Wallflower, fordi det er den, jeg vil anbefale igen. Det er bare sådan en fantastisk bog. Men godt nok så kan det godt være, der er en del, der måske har læst den. Kan jeg godt forestille mig, det ved jeg faktisk ikke. Men hvis man ikke har læst den, vil jeg i hvert fald anbefale den. Ja, ellers så en anden bog, jeg elsker, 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 som jeg også ved, der er derinde. Det er They Both Die at the End. Kæmpe spoiler er titlen, men sådan, den er så god. Jeg kan godt lide triste bøger, fordi så er det sådan meget ægte, føler jeg, fordi livet er trist. Og They Both Die at the End, den handler om, jeg læste den baggrund af titlen, fordi jeg var sådan, det kan ikke passe, altså sådan, at den bare spoiler hele, altså spoiler sig selv, sådan fra bare at læse titlen. Jeg læste overhovedet ikke, hvad den handlede om, den var, jeg købte den, og så handlede den faktisk om noget fuldstændig andet, end jeg troede. Det handler om, at ja, den verden totalt ligesom vores, altså sådan alt det samme, men der er sådan en ting med, at når du dør, så får du et opkald, sådan du får det at vide, sådan du kommer til at dø i dag, sådan i løbet af de næste 24 timer. Den handler så om to drenge, der så får det her opkald her. De er begge to 18 eller sådan noget, tror jeg, 17-18 år, og de kender ikke hinanden, og så... ender det sådan, man læser fra to forskellige synsvinkler, hvilket jeg hader normalt. Jeg kan virkelig ikke lide sådan noget. Men jeg synes, det fungerede mega godt i den bog. Den er fucking god. Virkelig, virkelig god. Jeg græd rigtig, rigtig meget, da jeg læste den. Så selvom man føler sig lidt sådan, I should have seen this coming-agtig. Men sådan, ja. Mine bøger også, hvis I, jeg har vildt mange bøger. Hvis I bare går ind på Colleen Hoover, er alle bøgerne, I finder, mesterværker. Tilstå. Virkelig, virkelig god. Så har vi Måske en dag. Den er også virkelig god. Den handler om en fyr, som er død, tror jeg. Tilstå handler om, det er sådan en musiker, som hvad det hedder... han er ikke musiker. Han er kunstner på en eller anden måde.
Og han har sådan en ting med, han, ej, det er faktisk virkelig, virkelig cool. Han laver kunstværker af, at folk, de, hvad det hedder, skriver deres dybeste hemmeligheder, og så sender de det til ham. Mm. Og så, hvad det hedder, så laver han, så maler han ud fra de, hvad det hedder, confessions, tilståelser, ej, folk er kommet med. Fuck, det er fedt. Og det vilde er, det ægte tilståelser, som Colleen Hoover, forfatteren, har fået af fans, hvor sådan der, jeg tror faktisk, du ville elske den bog. Den er virkelig, virkelig god. Og så er der selvfølgelig også kærlighed i, fordi jeg kan ikke læse nogen bøger uden kærlighed. Facts. Det kan jeg da ikke. Så ja, husk, at I kan bruge rabatkoden RUNKAGE. RUNKAGE? Ja, så kan I få 45 dage gratis, og I skal bare bruge linket nede under i beskrivelsesboksen. Det her er egentlig ikke rigtig sådan... Jeg ved ikke, om det her passer ind i videoen i forhold til, hvordan man kommer i julestemning, men jeg fik bare en idé. Det er altid svært at finde på julegaveidéer. Til nogle personer er det oplagt, hvor man er sådan, jeg ved, jeg skal købe det her, og så andre, så er det sådan, fuck, sådan har jeg det altid med min mor. Og sådan, ja, meget med min mor. Jeg ved aldrig, hvad jeg skal. Jeg har et lifehack, jeg har hørt fra, jeg kan ikke huske, hvem jeg hørte det fra, men at have en note inde på din, hvad det hedder, telefon med alle de mennesker, du har i dit liv, og som du giver gaver til. Mm. Og så hvis man er et eller andet sted og personen til, fordi man ved godt, hver gang man er sammen med folk, så er der tit, hvor det sådan der, ej, den er fucking cool, den. Ja, ja, og så glemmer man, ja. Ja, præcis. Og begge personer glemmer det, men hvis du skriver de ting ned, og så du har en note for hver, og så når det bliver jul, så har du en liste med alle mennesker i dit liv, du alligevel giver gaver, og hvad de har sagt på et eller andet tidspunkt, de ønsker sig. Ja, jeg gjorde det faktisk med min mor og min far på et tidspunkt, med deres fødselsdagsgaver. Var det ikke genialt? Jo, det virkede virkelig godt, men så stoppede jeg med at gøre det. Jeg prøvede sådan at gå ind i noter, og så var der bare ikke noget. Og jeg var sådan, fuck, ja. Så det burde man gøre. Men til alle os, der ikke har gjort det. Ja. Så vil vi lige nu sige nogle julegaveidéer hver på... Hvor mange sekunder? Ikke så mange. 30 sekunder. Mm. 30 sekunder, så skal vi prøve bare sådan ramte løs med julegaveidéer til... sin mor og sin far. Jeg skulle lige, fordi jeg skulle lige til at brainstorme, og så det allerførste, jeg skulle til at sige, var, hvad jeg giver mine lover. Det er også det. Så jeg skal virkelig sådan der, reform. Men de kommer nok ikke til at se det her, men stadig. Det gør de. De ser også dine videoer, bro. Gør de? Okay, klar? Ja. 3, 2, 1. Neglelak og sådan fodmassage. Kaffe, eller hvad det hedder, gavekort til kaffe. En kaffemaskine, det har de fleste forældre nok. Gavekort til tøj, fordi jeg føler, at aldrig mødre de rigtige splurger på ting. Så sådan der et gavekort til noget, de ikke normalt vil bruge penge på. Mm. En flaske vin. En ørering. Smykker. Elsker, de elsker smykker. Elsker, de fuck hoveder. Så til mor. Køkkenredskaber. Okay, der spørger min far, han er kok. Men sådan, det ved jeg ikke, krus, sådan ølkrus eller sådan et eller andet rigtig fareagtigt, sådan vinglas, en vin, sjove sokker, fædre elsker sjove sokker, føler jeg. Gavekort til tøj, det ved jeg ikke, min far shopper ikke så tit, så kunne det være, man kunne få dem til det. T-shirts med sjove print, sådan dårlige farjokes og sådan noget. Ja. Ja, jeg tænker faktisk sådan der, det essentielle er til forældre, og sådan der, købe dem ting, som de sådan der godt kan lide, men ikke selv vil bruge penge på, fordi de sådan der, ej, nej, det gør jeg ikke. Så tænk på ting, som I ved, at jeres forældre sådan der vil elske, men ikke selv vil gøre. Og den sidste ting, I kan gøre, det er, at I kan pynte op. Jeg har ikke rigtig så meget pynt op med, så ja, det ligner sådan set lidt lort. Ej, hvor er det trist. Ej, det er virkelig grimt. Det er sygt grimt. Hallo. Jeg tænker bare lige at stoppe den her video. Det var alt for de tips, at vi lige havde. Der var ikke så mange. Jeg er ikke så god til jul. Eller, det lyder også mærkeligt at sige. Jeg elsker jul. Jul er virkelig hyggeligt. Men hvert år, så daler min Christmas spirit ligesom bare lidt. Det lyder virkelig deprimerende, men what can you do? Jeg er en heks. I hvert fald, tusind tak fordi I så med. Jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den her video, og at I måske kommer en lille smule i julestemning. Og ja, så ses vi jo bare i min næste video, som nok bliver en vlog, fordi at jeg laver vlogmæssigt i år. Ses.